kystfiskere, frisvømnings- og UV-foto anmeldelse. Syd for Hoved på det sydlige Djursland ud til Aarhusbugten over for Aarhus. Det er en kyst, der mig bekendt ikke er særlig anvendt, hvad angår dykning af lystfiskeri og UV-foto. Lige over for Aarhus. Det gælder specielt den her vej ud, fordi at vejen stopper her. Jeg skulle have haft min cykel med på traileren, så kunne jeg have taget sporet ud. Der kommer en meget spændende strækning, der hedder Mols Hoved herude. Jeg har sejlet der en sejlbåd her for et par dage siden, og det ser rigtig godt ud. Men nu er jeg kørt så langt ud, som bilen rækker til, og vil prøve at hoppe i vandet herude. Og se om jeg kan danne mig et indtryk af hvordan forholdene er. Det er jo altid sådan lidt spændende om sommeren her den 1. juli, kombineret med bugtvand, Aarhusbugten, om forholdene er gode nok. Når man er ude på Djurslands 50 km lange østkyst, er der ingen tvivl, heller ikke om sommeren. Der vil være fisk derude. Men gider de at være i sådan noget bugtvand en sommerdag, hvor det hele er ved at blive en sommervarmt efter godt nok et ret koldt forår. Den her kyst er også præget af regulære bølger, der kommer med meget jævne mellemrum fra hurtigfærgerne. Man kan se, der er sådan en våd zone her, så det skifter fra at være stille vand til at der lige pludselig er sådan nogle bølger på en halv meter, når kølvandsstriberne fra hurtigfærgerne kommer. Det giver plummervand lige her i starten, men som jeg kan se det til her fra kysten, så er det fint længere ude, så det gælder jo om at komme ud i det klare vand. Så lad os prøve at se, hvad der putter sig under overfladen her, sådan en perfekt sommermorgen klokken 10 minutter i 10. Det hele det ser sundt nok ud derude. Jeg er lidt bekymret for bugtvand, og lidt bekymret for det opskyld fra de hurtigfærger, der hele tiden sejler ud fra Aarhus. Katamaranfærger, der sejler en 60-70 km i timen, og deres stønninger, som jeg godt nok så, ville forplumre tingene. Og det ser heller ikke ud til, at den rensede spildevandsudledning, der må være fra sommerhusområdet i Hoved, forurener. Det ser sundt nok ud. Der var et parti med store sten, sådan 100-200 kilo sten, med masser af tang på. En del sandbund, noget ellgrass, og med hensyn til kastedybde, jamen, altså det er sikkert en fordel at have været, men ellers bliver det dybt ret hurtigt, og der vil naturligt være havørred sådan et sted her. Der er masser af skjulesteder for småfisk, og havørreden vil være på det rette tidspunkt, og det vil hornfisken utvivlsomt også, når de trækker ind langs kysten her ind i bunden af Aarhusbugten, som strækker sig 10-15 km ned til Kalø Slotsruin. Så majfiskeri efter hornfisk vil der helt sikkert være også det samme måske om efteråret, de trækker forbi her, men det er måske mere tvivlsomt, fordi de trækker ud i Nordsøen. Makrel kommer der garanteret også forbi hen på sensommeren efteråret for at rydde kystlinjen for, hvad der er af småfisk og krabstyr, der vokser op i løbet af sommeren. Der var et sundt kontingent af skrubber. Rimeligt sky, synes jeg. Og hvorfor det? Altså det er måske fordi, at de ikke er så stationære lige på den her tid af døgnet. Nogle gange er de, kan man ligesom se, at de har været et sted længere, og de tør samle op, men de her var mere livlige i det. Det kan også hænge sammen med årstiden, hvor vandet ikke er så koldt, at de er blevet sløve. Jeg så en stor tangnål, diverse småfisk af forskellige art. Jeg så lidt havkarusser i starten af dykket.
er gået rundt om over. Jeg tror, det er det 7. eller 8. dyk, jeg tager i år. Fraværet af havkarusser i forhold til sidste år. Det her er jo mundingen til den dybere del af Aarhusbugten, hvor der stadigvæk er et vist Kattegat-præg over det. Det tror jeg er en fordel om sommeren, med henblik på, at det ikke bliver for stillestående og vand med iltsvind. Hvis man skulle give det en anbefaling, så i forhold til UV-foto, jamen altså, der kan man få masser af kønne billeder. Det er med at satse på tidspunkter, hvor vandet er klart, det vil sige fralandsvind. Bruge makro, altså gå tæt på. Der er også midtkrabs, som kan være kønne at fotografere. Store krabber i øvrigt. Der kunne være et tegn på, at der ikke er for mange torsk, fordi at torsk kan lide krabber. Masser af fine detaljer at fotografere. En god ting at lave UV-foto efter min mening. Senere på året, hvor de alger de er brændt af, men nærbilleder kan man sagtens lave nu med henblik på kystfiskeri. Jamen, der vil det være oplagt at gå op langs med kysten ud mod Mols Hoved. Og det er ikke et særligt besøgssted efter min vurdering, så her vil man kunne få det for sig selv. Svømmedykkemæssigt, ja, altså man kan sagtens svømmedykke her. Havet, det er jo mest natdyk, hvis man er ude efter dem, fordi de sikkert flygter langt væk, når man kommer. Multer må der også være. Jeg har ikke set nogen, men da jeg sejlede ud med en sejlbåd her den anden dag, der var der en af sejlpartneren, der så en fisk, som enten var en hav eller en multe. Sundt og godt. Og netop en kyst, man kan vælge, når der er pålandsvind på andre kyster. Altså nummer 1, det er tit og ofte Djurslands stenrige østkyst ud mod Kattegat, inklusive Grenaa Sandstrand på en 4-5 km, hvor der er tykt med fladfisk ude fra badestranden. Men her kunne man sagtens have fået sig et måltid her mere til. Men så vidt jeg kunne se, var det kun skrubber. Jeg var ude ved Grenaa i går, hvor der var en stor variation af alle mulige fladfisk, tunger og sletvarer, rødspætter foruden skrubber. Måske også pigvarer, små pigvarer, jeg ved det ikke, men det er i hvert fald sletvarer. Så et fint og dejligt sted lige over for Aarhus. Mols, lige på kanten af Mols Hoved, nordlige del af Mols Hoved. Og derovre i Jylland, derovre Aarhus. Og den her vej på er den indre Aarhus Bugt, ned mod Kalevig, Skydshoved. Og lige dernede er der en marina og et sommerhusområde, der ligger lidt længere op i landet. Slut fra Mols Hoved nord den 1. juli 2015.